Velkommen til. I dag skal vi kigge på mine skins i Fortnite og backlinks, sliders og meget mere. Så lad os kigge på mine logger. Ej, se på mit ansigt. Der er en like og subscribe button. Husk at like og subscribe. Ja, vi har... ja, jeg scroller bare lidt ned her. Ja, jeg har egentlig ikke rigtig noget at fortælle om nogle af de her skins. Rigtig. Så... ja, det var min skin. Går vi videre til backlinks. Ja, der scroller jeg også bare. Heller ikke rigtig noget at sige om dem. Det kan godt være, at det bliver en lidt kedelig video der, men ja. Det var min backlinks. Så går vi videre til pickaxes. Der scroller jeg også bare. Jeg har heller ikke rigtig noget at sige om dem, så... Det var mine pickaxes. Så har vi... Der er ikke rigtig noget at sige om dem. Ja, det bliver en ret kedelig video der. Jeg har ikke rigtig noget at sige om noget af det, men og det var så min glider. Så går vi videre til sneakers. Ja, dem har fik man gratis til det der event der. Dem her, det er bare sådan nogle hajer. Nike sko. Også super fede. Ja. Så går vi videre til de ting der, de der mærkelige ting, som man falder ned. Jeg bruger ikke rigtig noget af det, men skriv der også bare, hvis der er nogen, I synes, der er fede, så skriv. Men jeg kan rigtig gift. Det ved jeg også godt, men jeg kan, men og det var alle mine, når man dropper ud af bussen, og så har vi Aura. Ja, der har jeg alle dem, som er gratis. Jeg ved ikke, om man kan købe dem, men yes. Og så kan jeg få lov til at se min danser. egentlig bare ud af deres fødder. Det må jeg lige bare.
fordi jeg har den der default dans på. Det er fordi den er blevet til på toxic. Og det var så ikke en klasse. Så går vi videre til kæledyr. Der har jeg kun 2. Den man kan få gratis, hvis man ved det. Gå ind til en by. Jeg tror det er sådan 2 byer, man går ind til. Og så har vi den her, man fik for det event, der var i sidste sæson. Sådan fint nok. Man kan style dem begge 2. Ja, jeg har faktisk fået anlægget noget. Webs har jeg faktisk ikke så mange. Jeg tror 172, det er faktisk ret mange. Jeg tror jeg havde mindre. Ja, jeg synes ikke rigtig nogen af dem, der er så fede. Men det var i mine webs. Det er shotgun web, det er præcis det samme. Så har vi det loading screen. Musik er ligegyldigt, så det eller vi kan godt lige kigge på musikken bagefter, til jer som er interesseret i det. Det var min loading screen. Kigger vi på musikken. Der har jeg også lidt forskellige, men ikke så mange, fordi det musik er lidt ligegyldigt i lokkeren. Jeg har bare Spotify. Så biler, der har jeg den her, og Rocket League-bilen. Dem som så har vi dem som er på hjulene. Det der ja, jeg ved ikke hvad det hedder, men så har vi hjul her, og så har vi de wrap ting, hvis man kan kalde det, til bilerne. Ikke rigtig noget. Og så skal vi tjekke min musik. De her guitar. Igen, jeg går ikke rigtig op i musik her i Fortnite. Jeg tænder bare Spotify. Det var det. Og så musik. Hvad fanden? Hvorfor gør jeg den bare? Ja, det er præcis det samme. Sådan det jeg har vist. Så skal vi kigge på mine Lego ting. Har jeg den her. Og det andet der er så. Og ja, det der. Ja, det var det. Og ja. Tak fordi I så den her video. Håber I kunne bruge videoen til noget. Ellers så ja, det ved jeg ikke. Ja, jeg har også lidt ting med, at jeg skal lidt på ferie, så jeg kommer nok ikke til at lægge så mange videoer op. Men ja. Ses. Hej hej.